Så får vi en afslutning til måske. Nej, det bliver i stedet for i fødderne på Pusic og et overlap, som ikke bliver brugt til Stengel. Tager en sagen i egen højde og med gevinst 1-0 til gæsterne, målscorer Pusic. Og så kan vi godt konkludere, det er ikke bare i munden, han har hele pakken. Han har det altså også i udførsel. Højrefoden. Jakob Ankersen i et raid forsøg på at komme afgørende fri. Det, der så sker her, Hans Henrik Andreas, det er fint, han har flere muligheder. Jeg synes, han vælger den rigtige, sådan en lidt mere direkte aflevering. Ruden Laursens overlap er godt. Det tager selvfølgelig fokus fra, hvor hårdt man kan gå på Pusic. Man kan sige, Tjørnelund, jeg synes ikke, han tager sin rolle agerer nok, fordi han ved, Pusic, han er venstrefod primært, i hvert fald for den afstand. Han må ikke lukke ham ind i banen. Men fremragende udfører Pusic. De første 45 minutter. Og Jeppe Andersen finder Ryan Laursen. Og han står altså nogle gode afleveringer. Der kom den. Så fik han altså alligevel scoret. Pusic 3-0. Og fortjent, at han også kom på tavlen i dag. Han har været forbandet over, at han ikke scorede den for lidt siden. Det der hovedstød er til gengæld helt i orden. Ja, jeg tror, det er Østlig, han simpelthen bare æder op i den her direkte duel. Nærmest forstående. Ja, Peter Nyman er det, der ikke kan matche ham. Pusic! Pusic! Og 1-0 til Esbjerg! Han får reddet den, eller hvad? Der er dømt mål. Pusic bringer vestjyderne foran med 1-0. Bruger sin fysik. Her tager den godt ned på brystet, gør sig bred, og så vælger han at hætte på den her bold, den her ind over stregen. Og det er fremragende lavet til her, den er inde. Ingen tvivl om det. De er alle sammen lige hen og røre ved bolden. De vil meget gerne alle sammen. Ja, se om de har en fræk variant, eller der bare bliver tordnet direkte mod kassen. Ja, det er Pusic, der smadrer det. Det er så flot lavet det der, og det bliver straffet på det her niveau. Dumheder bliver straffet i højeste potens. Et vældig godt køb, eller lejeaftale, som de har lavet i foråret. Fantastisk skabt deres sportslige resultater, fantastisk. Suveræn god historie. Her er god. Ja. Mulighed til Pusic, og så bringer de sig op alligevel foran midt i alle trængslerne. Martin Pusic her, hvor vi præcis runder en times spil. 1-0 til Esbjerg. Ham har de råbt og skreget efter hele det opgør her. Ja. Nieren ind i boksen. Her kom han. Der var han. Og 1-0 til Esbjerg. Ja, det er en, som du snakker om, en rigtig nier. Her søger han væk. Markeringen kommer foran. Ja, og Kanstrup kommer lidt for skudt for skævt, ikke? Men Pusic gør noget for det. Han søger selv en anden position. Her får han så lagt væk fra Jonasson og Kanstrup. Og det der er jo et rigtig niermål. Det er det. Martin Pusic. Der ligger den der i nettet. Hans første scoring. Esbjergs første scoring.